Champions League-kamp i Barcelona, hvor Ajax er på besøg. Vi skal have spillet på kampen 100 kroner, Mikkel. Hvor vil du lægge dine penge på kampen? Barcelona er klar favorit. Jeg tror også, de kommer til at smadre det her Ajax-hold. Så en sejr på mere end 2 mål. Jamen, det er vand på min mølle, for jeg tror faktisk, at Barcelona vinder begge halvleje, altså både første og anden halvleje. Det er budet herfra. Hvad siger du, Per? Jeg siger, at jeg hælder bare mere vand ned af den mølle, fordi jeg tror, at Messi han kommer til at gøre noget i samme stil, som han gjorde sidste år. Der scorede han hat-trick. For mig er det bare nok, hvis han scorer mindst 2 gange i den her kamp. Så der er noget mere tilbagebetaling, end bare scorer ikke gang. Buden her for os, vi tror altså på en klar Barcelona-sejr og Ajax-gæster. Catalonien, der er rigtig mange spilmuligheder. Find dit favoritspil, som altid er adressen unibet.dk.